Er det dig? Nej. Hello. Det er mig, der, der skød. Var det? Ja, det var mega meget i vejen. Ja, det var i huset overfor. Nu har han hjelm. Nu har han blå hjelm på. Jeg lader sige mig som samme det der. Okay, jeg løber op på første scene. Oh, AK. Ready for some one things. Og jeg er også AK. Hacker. Jeg er også AK. Ja, det er der siger hacker. Hvordan ser vi mappet der? Kan man sætte markers på det? Og se, hvor man er sådan noget? Nej, du skal se koordinaten og alle dit health. God damn it. Det er vildt, man. Det var kompass og sådan noget. Hvordan finder vi frem til at sige, altså, vi er om mappet, det skrænker ind og sådan noget, ikke? Jo. Men hvordan finder man hen til de ting, så? Nej, der kommer en cirkel på mappet. Så kan du se noget højere hjørne, står der A6. Se ja. Nu, når vi kommer en cirkel. Så vi skal syde på nu, for vi er A6. Så vi er E6, okay. Nå, det giver mening. Det er til at finde ud af, så. Kom, syd på. Og hvordan får vi kompas frem? Det er oppe i højre hjørne. Hold kæft, det er smart. Kan vi hoppe ned her under dø? Ja. Skønne. Men vi er jo rimelig meget inde i zonen, er vi? Nej, vi er lige udgang i zonen. Er vi det? Vi skal sidde på, tror jeg. Vi er sgu da E6. Ja. Så er vi inde i zonen. Ja, men vi skal vi ikke ind i midten af zonen? Jo, det skal vi. Det er E8. Det er bare... Okay. Det er sidde på, det er bare sjovt, vi ikke har mødt nogen som lige her. Men det er da ikke svært at finde våben i Battle Royale her. No. Det er bare de samme våben, som har. Ja. Oh. Oh no. Fuck, they go on. Oh no. Oh no. I wanna get up the mountain. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg slider til venstre. Okay, men jeg er rimelig højt op nu. Bombefly. Det får du se, at du har en bombe i hovedet. Det er en Hercules. Okay, jeg har plus på radiostationen deroppe nu. Ja. Jeg prøver stadig at komme op og bjerre. Men jeg tror, vi skal ned på næskevæg. Jeg er oppe på den her. What the shit, I'm checking out this shit, man. Cabin in the woods. Jeg er oppe på den her. Shots fired, shots fired. Jeg løber lige rundt for at se, om jeg kan se nogen prøve at komme op til os. Ja, ikke. En pistol har vi. Jeg har mistet liv. Der er noget havbarn. Du vil falde ned af et eller andet? Jo. Hvor stor er cirklen nu? Stor, så vi kan være i. Nå ja. Ja, de kan stadig være nede i pladsen. Hvad er det, jeg Hvad med snipers? Er der nogen af dem, er det i spillet? Find sgu en airdrop. Okay, så vi skal finde airdrop. Hvad med bullet drop? Er der det på? Hov, bil! Der hvor vi kom fra. Er der bullet drop? Ja, det tror jeg. Så det er bilen, ikke? Jo. Åh, jeg faldt et godt stykke ned der. Åh, min sentil er så høj med den der, når man zoomer ind. Den hvad? Når man zoomer ind, når man trykker R2 med våben.
R2. Ja, der højre. Nej, han er højre højre. Åh oh, nej, jeg er langt ned der. Jeg går helt ned ad bjerget, mand. Venstre og højre side af bjerget. Højre side af bjerget, hen, hvis du kigger hen mod dem. Bare hold dem gående, jeg flyver hen mod dem. Jeg tager dem bagfra. Åh. Du var ikke der. Jo, du fik en. Fuck de her bjerge her, hvordan skal... Hva? Jeg er lige ved dig. Bag dig. Det er du, men der er ikke noget af det her, vi vil have, eller? Jeg har aldrig været. Fik en ære. Så prøv at holde R, eller højreklik ind, og så gå, eller sigt. Initiativet er meget hurtigere. Ja, mine er instant. Ish. Ja, vi skal sydvest. Hvor er bilen over? Nå, du ser over en, tror jeg. Nej, der er en bil over. Ja, så den kører herop, den kommer herop. Han hopper ud. Det var. Jeg ser dem igen. Han flytter sig nu. Til at se hvor man rammer den mand. Jeg kan ikke se noget ved min hjelm går sådan. Kan du godt flytte. Jeg går en lille smule tættere på. He's not gonna expect it. Jeg kan heller ikke se noget fra min hjelm. Er du ramt? Men er det en bil der kører dernede? Nej. Der glitcher helt vildt der. Jeg tror ham. Og der er trouble i foran os. Har vi lukket? Hvorhen? Der. Nå ja, det er langt væk. Du går ned. Han er den vej jeg kigger her. Der. Hvis han ikke kan ramme på den her afstand og vi ikke kan, så er vi altså fucked. Det er svært at se, mand. Ja. Okay, vi flanker. Han kan nok flanke os. God, jeg kan med at falde ned ad bjerget. Så er de bag jer. Oh no! Oh no! Oh no! Får lige tjekke dit health. Jeg er på 100 stadig, men hvor er han henne? Bare med, tror jeg. Jeg mister ikke noget health. Så spørgsmålet bare, om han har set os jolo ned her. Ja. Der kommer noget creepy music, det er aldrig godt. Oh, no. Fanden kan han være løbet hen? Jeg ved ikke. Var han hernede eller? Nej, ikke da. Spikeren var så langt væk. Okay. Tror han var på den her vej her, var det? Kan man bare løbe ned i skoven? Vi skal i hvert fald videre her, skal vi? Åh, oh, bil lige nede, hernede. Kommer køren lige mod. Der er to. De er nede. Nice. Hvad, de er væk to nede? Jeg dør. Dør du? Leder, tror man. Nej, han er over. Good job, bro. Men der er en mere her, så lad os lige... Nå, ja, det er rigtigt. Tårnet. Han er på vej op mod tårnet, hvor vi kom fra. Løber på vejen. Sandt. Jeg kan ikke se ham. Nu kan jeg search den. Skal du prøve at tage en health, før du dør? Jeg bløder ikke. Jo, jeg bløder kraftigt med stadig. Mange af dem her skal jeg bruge, mand. Jeg dropper ikke to. Medka derovre. Jeg bløder ikke mere. Tag en medka hoodie. Jeg tager den der hoodie på der. Ja. Tag lige en medka der. Og den der AR tager jeg. Hvis jeg kan det, få lov til det. Ja. Så? Så er bare lige alt hvad der er armor her. Ja, jeg ser to stå og man kigger der kig. Hvem er så skudt? Ja, de kigger ikke herovre. Jeg ved ikke om vi kan ramme dem herfra, eller om vi skal sætte dem. Jeg tror, jeg tager mig en kigge frem. Ja, to. Der
en der, kan vi, to der. Kan vi ramme dem herfra, tror du? Okay. De kigger herover. Don't get spotted, man. You got spotted. De flanker os nu. Ja, det ser os. Okay. Hvis du holder øje på højre siden, eller venstre siden af bakken, så holder øje på højre. Så kommer de ikke forbi her. Ja, de kommer ikke herover. Check the AK. De kigger nu. Ej, jeg bløder, mand. I got hit. Okay. Fuck, man skal bruge mange. De kommer en på at komme til dig. Åh, hvad så? Er de tættere på? Ja. Skal vi flytte os herfra? Nå, så tager de med, kan jeg vi. Let's go, run! Hvad? Ja, der er ikke se en. Okay, jeg løber. Ind til politibilen. Ja, vi skal måske bare ligge lige her. Og så kommer de hen for at finde os, og så... Politibilen bag os. Oh no! Oh no. Den der politibil prøver at yolo der lige om lidt. Okay. Okay, jeg kigger på den der politibil. Han er ude. Sammen. Han så mig der. Og han tæt på. Tæt på, der er fucking to. Er det? Ja, to. Måske ikke. Ej, der er to der. Og der er to bag der. Fuck. Oh no! Nå, det kan være, de tror, at der kun var dig. Så. Er jeg også nede? No. Kan du styre plads? Styre plads, det var fint nok.